Grosten får ny p-plads for millioner. Der mangler parkeringspladser og bad og toilet for at holde ved Grostens slot. Turisterne bruger primært parkeringspladsen på Slotsbakken i Grosten, som derfor ofte er overbelastet. Derfor har Sønderborg Kommune købt Slotsgade 26, hvor der siden 1935 har ligget en tankstation, som nu skal rives ned. Bygningen var bevaringsværdig, men der er ikke modtaget indsigelser mod nedrivningen. Den nyerhvervet areal får p-plads til ca. 56 personbiler samt cykelparkering. Den nuværende parkeringspladser på Slotsbakken indrettes til busser, mens de eksisterende skråparkeringspladser nedlægges. Fremadrettet benyttes pladsen til af- og påstigning af buspassagerer samt opholdsplads for busser. Over åben mellem den nuværende parkeringsplads og det erhvervsareal opsattes der et offentligt toilet med brugerbetaling. Nedrivningen af bensinstationen koster 7 millioner kroner, mens resten af projektet koster 4,6 millioner kroner i alt, 5,3 millioner kroner. Det var i forvejen afsat 9 millioner kroner til P-plads i forhold med anlæggelse af tunnel under Faldstedvej, der skal binde den kongelige køkkenhave Gråstens Slot sammen. Derfor har teknik- og miljøudvalget indstillet, at der gives en ekstra bevilling på 4,4 millioner kroner.